Du lytter til Smertefri Fremtid. Hej og velkommen til. I dag skal vi tale om, hvordan man kan håndtere langvarig hovedpine på en ny måde. Jeg har her i dag Jeppe, som har erfaring med at leve med langvarig hovedpine. Så Jeppe, vil du ikke fortælle lidt om, hvordan det har været for dig? Ja, selvfølgelig. Jeg har haft langvarig hovedpine i flere år nu, og har virkelig påvirket mit liv. Det føles som om at smerte altid, og det ødelægger ofte mine planer og glæde ved hverdagen. Okay, det kan jeg godt forstå. Det må være hårdt. Men i dag så vil vi kigge lidt på nogle metoder, der kan hjælpe dig til at håndtere smerterne på en anden måde. Det handler ikke om at fjerne smerterne, men om at lære at leve med dem, så de ikke overtager dit liv. Er du klar til at høre mere? Ja, det lyder interessant. Jeg er klar. Godt. Først er det vigtigt at forstå, hvordan smerter påvirker os psykologisk. Så når vi har langvarig hovedpine, kan det føles som om smerterne overtager hele vores liv. Vi bliver fanget i tanker som, jeg kan ikke klare det her, eller smerte vil ødelægge alt. Det kalder vi for fusion. At vi bliver en eller et med vores tanker og glemmer, at de bare er tanker. Er det noget, du har oplevet? Ja, helt sikkert. Jeg har tit tanker som, jeg kan ikke klare det her, eller hvad nu hvis det bliver værre. Det føles som om tanken bare kører i ring. Okay, og det er også helt normalt, og samtidig så prøver vi ofte at undgå smerterne. Det kalder vi oplevelsesmæssig undgåelse. Måske siger vi nej til sociale arrangementer, eller stopper med at lave ting, vi plejede at elske, fordi vi er bange for, at det vil forværre smerterne. Men ved at undgå smerterne, undgår vi også livet. Er det noget, du kan nikke genkendende til? Ja, det har jeg helt sikkert. Jeg har sagt nej til mange ting. Jeg plejer at elske, fordi jeg er bange for, at det vil ødelægge eller udløse hovedpine. Det føles som, at jeg mister en del af mig selv. Okay, så det lyder som en relativt svær situation. Og så er der også det, vi kalder manglende kontakt med nuet. Når smerterne er der, er det let at blive fanget i fortidens smerte eller fremtidens bekymringer. Hvad nu, hvis det bliver værre, eller hvorfor skete det her for mig? Men ved at blive i nuet, kan vi ligesom finde en måde at håndtere smerterne på. Nej. Så hvad kan vi så gøre? Jo. Først og fremmest så handler det om accept. Og accept, det betyder ikke, at vi skal give op eller lide i stilhed. Det handler om at lære at leve med smerterne, uden konstant at kæmpe imod dem. Så prøv at forestille dig, at smerterne de er som bølger i havet. Du kan ikke stoppe bølgerne, men du kan ligesom lære at ride på dem. Hvad tænker du om det? Det lyder svært, men også lidt befriende. Jeg har altid kæmpet imod smerterne, men måske kan det hjælpe at acceptere, at de er der, uden at jeg skal ødelægge alt. Lige præcis. Så en anden vigtig metode, det er diffusion. Det handler om at lære at adskille sig fra sine tanker. I stedet for at sige, smerte er uudholdelig, kan du sige, jeg har en tanke om, at smerte er uudholdelig. Og det lyder måske lidt underligt, men det hjælper dig til at se, at tanker bare er tanker. De er ikke nødvendigvis sandheden. Er det noget, du har prøvet? Nej, det har jeg faktisk ikke. Det lyder interessant. Måske kan det hjælpe mig til at få lidt afstand til de negative tanker. Ja, det er i hvert fald det, vi håber og satser på. Og så er der kontakt med nuet. Det handler om at bringe opmærksomheden tilbage til det, der sker lige nu. Måske ved at lægge mærke til din vejrtrækning, lydene omkring dig, eller følelsen af stolen under dig. Det kan hjælpe dig til at bryde fri fra de her negative tanker og følelser, der følger med smerterne. Godt. Det vi skal prøve nu, det er en lille praktisk øvelse. Det vi kalder for mindfulness. Så det du skal gøre, det er, at du finder et behageligt sted at sidde eller ligge, og så lukker du øjnene, hvis det føles rigtigt for dig. Tag en dyb indånding gennem næsen, ud gennem munden. Det gentager du et par gange. Nu beder vi dig om at lægge mærke til din vejrtrækning. Føl, hvordan luften strømmer ind og ud af din krop. Hvis du bliver distraheret af tanker eller smerter, er det helt okay. Bare læg mærke til det og bring opmærksomheden tilbage til vejrtrækningen. Det er faktisk ret afslappende. Jeg kan mærke, at jeg bliver mere opmærksom på nuet og mindre på smerterne.
Fantastisk. Og så husk, at du kan bruge den her øvelse, når du føler, at smerterne eller tankerne bliver for overvældende. Det er ligesom en måde at komme tilbage til nuet på. Godt. Vi skal til at afslutte nu her. Så vi håber, at du har fået nogle nyttige værktøjer til at håndtere langvarig hovedpine. Husk, at det handler ikke om at fjerne smerterne, men om at lære at leve med dem på en anden måde. Så ved at øve dig i accept, diffusion og mindfulness, så kan du gradvist styrke din psykologiske fleksibilitet og finde mere mening i hverdagen. Tak fordi du hjælper mig. Jeg føler, at jeg har fået noget gode værktøj, som jeg kan tage med mig hjem og øve mig i. Jo, og tak fordi du deltog, Jeppe. Og husk, at du er ikke alene. Der er altid hjælp at hente. Ha' en rigtig god dag og pas på dig selv.